fuld gang med at filme og fotografere, og jeg hader at blive fotograferet og filmet, men det må jeg så lære at leve med i dagens anledning. Nej, det er skønt at se så mange folk, som møder op til et arrangement af den slags her, som det her nu engang er. Det har selvfølgelig også haft nogle små problemer sådan hen ad vejen, fordi for 3 uger siden, hvor vi havde i sidste tilmelding, der stod vi med 10 motorcykler og 12 mand. Og for at arrangementet det skulle kunne være bærende, så skulle vi være 50 mand. Og selvfølgelig en fantastisk flot køretur hernede i det sønderjyske. Jeg vil holde nogle foredrag rundt omkring med det, jeg har haft mulighed for at læse op på. Jeg har også fået fat i 2 foredragsholdere rundt omkring, som gør det gratis af ren fri vilje. Så vi vil stadigvæk få en rigtig god dag, er jeg meget overbevist om. Men det, hvad der sker nu, vi skal jo have lidt motion i dag. Den står jeg for. Vi skal ud og køre nogle fantastisk små veje i dag, hernede i det sønderjyske. Så vi skal lige være med til alle sammen at passe på hinanden. Vi skal også lige være med til at holde øje med hinanden alle sammen. Så skal vi op til den store flagstang, den helt store deroppe. Den går vi over til. Så lad godt fortælle lidt om, hvad der egentlig er sket hernede ved Dybbøl. Blev kong Christian den første udnævnt som hertug af Slesvig og Holstein. De ligger syd for grænsen, dem kender vi nok de fleste af os, som er hernede af fra. Dem der kommer længere op af, kender måske også lidt til det. Der er noget, der hedder Lauenburg, som egentlig også hørte med under de grevskaber dernede. Lauenburg, den fik man foræret, fordi man cirka i 1750, der havde Danmark også Norge med. Men dem tabte de til Sverige under en krig, som foregik deroppe. Så Danmark har sådan været temmelig langt rundt omkring, helt tilbage fra vikinger og så op igen med tider. Skanser heroppe, de blev bygget på 4 år af danske ingeniører, tropper og soldater. Og da man startede med at kende den krig, der var man egentlig godt klar over, at vi var sgu ikke helt færdige her. Men man mente, at skanser dernede, de var gode nok til, at de kunne modstå de krig, der ville blive. Det var de bare ikke. Så den 4., 5., 6. februar, der flyttede Danmark lige godt 10.000 soldater ned fra Slesvig herop til. Lige godt 800 infanterister til hest, 50 kanoner og 1200 ingeniører, militære ingeniører. Og jeg må sige, du er virkelig startet hårdt ud med et rigtig flot foredrag her. Og jeg håber bestemt ikke, at I er skuffet over, at museumsfolkene ikke kunne, at det ikke hænger sammen rent økonomisk. Vi får en fantastisk dag ud af det, og du har lavet en kanon start her. Tak skal du have. Tak fordi du overhovedet stillede op. Jeg er, som så mange af dem, der er her i Cathrinesminde, jeg er pensioneret, og vi er en masse frivillige, der får det her sted til at køre ved frivillige arbejdskræfter. Det er alt fra billetsælgere til guider til folk, der arbejder ved maskinerne og en hel masse. Der er også ganske få, der er ansat, men den største flok er frivillige. Og jeg er selv pensioneret lærer og bliver brugt til, når der kommer nogle grupper som jer, og så rykke ud og sige et eller andet. Og jeg skal fortælle jer lidt om stedet Cathrinesminde Teglværk. Her står vi ved Flensborg Fjord, og desværre er det lidt tåget i dag, men over på den tyske side, og
den del af fjorden her, der har der i landsperioden ligget 76 teglværker. Nu er der 5, og så smækker man leret heroppe i, og så har man en pind, man stryger hen over vaps, så har man 2 mursten. Helt elementært, så skal man bare have dem lige ud af formen, og så skal der komme en med en ostestreng og lige skære sådan de skarpe kanter af, så muren ikke skærer fingrene, når han tager den. Så lægger man den ud på græsset, og så skal de bare ligge og tørre, og en rask mand kunne i løbet af en dag producere 4.000 sten. Det kan være, selve bord kan vi lige tegne, hvis det er det. Den er bygget af eg, og det er sådan nogle klodser, de starter med. Sådan 16 meter lange. Ikke? Og så for at kunne bruge det til et bord, så skal vi så bare i gang med økser. Og så alt det, vi ikke kan bruge, det er hugget væk. Så den øverste plank, den, i stedet for at se sådan ud, ser den sådan ud. De 5 bordplanker, det er samme model. Ikke? Du starter med sådan en tyk, og så med flittig brug af økser, så kommer man ned i sådan en dimension her. Indimellem med samlingen, der er der lagt sådan et uldbånd, der er smurt med bivoks og oksetal for at gøre den tæt. Og så er der knaldt 1200 håndsmædet navler i, som så er koldsmædet om den anden side, da den blev snittet. Båden er 24 meter lang, 3,5 meter bred, 5 planker i hver side, og en kølplank, der er 16 meter lang, og så 2 horn i begge ender. Skroget vejer cirka 4,5 tons, så er der 2 tons sten i for at holde balance. Og så kommer der 30 mand til at ro og en til at styre, så er vi oppe på 8,5 tons, vi skal rykke i gang. Vi er ved at gøre vinterklar nu. Det er lidt tidligt på sæsonen, men der som sagt har været i Rensborg med den i weekenden. Og den var oppe af vandet og bandet på Taiwan, så blev vi ind og kunne vi lige godt sætte den i med det samme. Men som sagt 24 meter lang, 3,5 meter bred, skrov 4,5 ton, 2 ton sten og så 3 mand til at ro. Og ros lidt med sådan nogle over her. Som så bliver sat i her. Ja, nu skal der op med her i vand. Og så er det bare med at hive. Det er et krigsskib. Og da den blev opført, som så er den fyldt op med våben og udstyr, og så op i mos og sænket til gode. Før i tiden havde bønder jo det, der hed stødningsskov. Der dyrkede de en lille skov, hvor de fældte i den ene halvdel, og med den anden halvdel voksede op til alle deres skavntræer, til økser og hegnspæl og hvad de ellers skulle bruge. Og noget af det var lindetræ. Og lige omkring Sankt Hans, der er lindetræs bark så saftig, at du kan nærmest skrælle den af. Så tager man sådan nogle lange stykker. Så skal det ligge i flydende vand i 8 uger, hvor barken så holder. Og tilbage er der sådan tykket op til 15 lag og sådan noget lindebast. Det skal så lige, det stikker ved en vætteluk om det, når det er rødme. Så det skal lige vaskes og tørres, og så har du sådan noget bast. Det skal du så sno
sådan nogle kordeller, hvis I kigger på det tårværk, så er det 60 låd med den kordel der. Så lægger man jo selvfølgelig i, indtil man har en kordel, der passer. Det er en, der er ved at prøve at lave et ankertog. Det vil sige, det er en kordel. Lillebærstog kan man ikke splice i. Det skal laves på længde. Det vil sige, skal du bruge 1 meter tog, så skal du bruge mindst 3 meter kordel, du skal have smået sammen først. Hvis du laver et ultrakort lille stykke, så har du jo så sæt og sno, for eksempel den typisk der. Og så tager du 2/3 og lægger sådan tilbage, og så skal du have det sno sammen. Og når det er lavet, så skal den sidste tredjedel så køre tilbage og lukke sig op, og så har du faktisk et færdigt stykke tårværk. Det er utroligt stærkt. Og lindebærst har været brugt siden ved menneskekrav ned fra træet skulle begynde at bruge tøj. Man har fundet fiskeline fra stenalderen. Det er 2 mm fiskeline lavet i lindebærst. Den er helt tyndt. Det er den her. Tusind tak. Skal der tage til der vagt, det? Og så Hoffa, du en aften har 10, om det blev til søs, eller det blev til lands, det må du så afgøre. Men en lille skænk til dig også. Mange tak. Og så tusind tak for hjælp. Ja, selv tak. Så er du jo en marked for sådan en ny. Ja, nu skal jeg først have den gamle. Kommer der så. Skal vi have det her af? Det får du lige, når du kommer op for top. Vi skal på stjerneløb. Vi skal langt tilbage i tid. Nu skal vi sådan set så langt ned. Vi skal under 0. Vi skal ned til cirka det 17. 18. århundrede før Kristi fødsel. Så vi er rigtig langt tilbage i tid nu. Vi snakker bronzealderen, og vi snakker gravhøje, og vi snakker langhuse, som det man kan se et eksempel på her. Det der er sket op igennem det område her, er, at det her har sådan set været et kæmpe magtcenter, et handelscentrum. Fordi hun løg med sig selv om det. Fordi det er nogle ture der, Men som sagt, tusind tak for råd. Håber jeg har nydt dagen. Håber jeg har fået ud af det, som I har i stedet læsen op efter.